de her fyre, de har lige den der ekstra ting med, at når det er showtime, så kommer det der spille showmansgen der også, hvor at alle bare er til stede og giver den der performance, som man har brug for som sanger, og blive backet op med, så man føler, at det er ikke mig, der står og trækker læsset. Jeg står bare og coaster og har det dejligt foran et super fedt orkester. Og det er en del af trygheden og fornøjelsen ved at spille med Stagebreakers. We entertain.